Kast nu, Ejgil. Nej, så tager Svend den! Det gør jeg da ikke, din idiot. Ser det ikke ud, som om jeg har min egen? Det gør jeg altså ikke, Bjørn. Jo! Altså, I bliver nødt til at kaste dem, ellers skal jeg jo ikke spille. Så kaster hun din, Svend. Den bliver kastet lige så snart han slipper sin. Min badebold er bare større end Svend. Det tror jeg så ikke, den er. Det er den. Og hvad det gider jeg slet ikke at stå og diskutere. I hver kan der se, den er mindre. Hej. Prøv at høre, jeg er ikke engang pustet lige helt op. Må jeg sidde lidt her? Ja, selvfølgelig. Astrid! Astrid! Er min badebold ikke også større end Svends? Jo, din er meget større, Ejgil. Nej, nu må I holde op. Prøv at Bjørn så sige til, at du skal komme herned, så måler vi de der badebold en gang for alle, og så går jeg hjem, og det gør jeg lige nu, det kan jeg love dig for. Min bold, den er den største. Alle vil med Ejgil. Hold din kæft. Hold op! Ej, Svend sveder, men Ejgil er sød. Ved du hvad? Jeg vil 100 gange hellere svede en lille smule, end eller rende rundt og være som brille. Vi bruger ikke briller mere i huset. Og du kan ingenting. Det ved du også godt, fordi ved du hvorfor? Fordi du har bare fløjet igennem livet på sådan en lille sølvskab. Du har ikke haft nogen som helst modgang. Jo! Du har ikke engang din egen butik. Nej, jeg kan være